kalde mig gerne det viskelæder. Nej, jeg har ikke noget viskelæder. Det snakkede vi om i går. Emily. Fint, altså. Så låner bare en af Karla. Emily, prøv lige at se den her pissede video. Ej, hvad fanden, din abekat. Sådan noget der skal du kunne vise mig. Ej, what the fuck? Du er sådan en dårlig ven. Hvad var det, I så? Gå nu væk, Ingeborg. Mathias! Hvad så? Kalle viser mig dødsvideoer. Hvad? Det kan han da ikke være bekendt. Det er ikke en sej video, hvis du den der lastbil, der kører 3 km i sekundet. Skrid! Du er sådan en pisse dårlig ven! Er der en af jer to, der kunne tænke sig at forklare, hvad der er, der er foregået her? Det er sådan, at Emily, hun er simpelthen blevet så ked af det, at hun ikke kan være på skolen længere på grund af jer to. Altså først så startede Emily med at spørge, om et viskelæder er Kalle. Jamen, jeg har ikke noget viskelæder. Okay. Og så begyndte Kalle at kigge på sin telefon. Så viste Kalle en video til Emily. Af en person, der døde, hvilket var en god video. Og så blev Emily ked for det. Det skulle ikke min skulle ikke holde til at se et barn dø, altså. Kalle, du er simpelthen så bisset. Mathias har sagt til mig, at du viser folk i bilulykker til Emily. Det gør man altså ikke. Hvorfor? Jamen, fordi Emily er din gode veninde, og du har såret hendes følelser.